Nej. Nej, prøv her. Mig og Simon har en skide god idé. Vi sætter os deroppe og ser solopgangen. Hvor? Op på containeren. Hvordan fanden kommer vi derop? Det finder vi ud af nu. Vi tager den der, vi tager den der. Store paller. Nej, det Ja, behøver vi ja. slet ikke. Jeg går lige over pisten. Jeg er helt seriøs. Jakob, hvad så? Hey, Jakob. Ja, Du er på Roskilde. Fryser du? Hvad? Homie? Sover du? Homie? Er du okay? Kig mig lige i øjnene. Kig mig lige i øjnene. Hvem er jeg? jeg er bedst. Jakob. Hvem er jeg? Det Ved du ikke, hvem jeg er? Kig på mig. Jakob. for fanden. Jakob. Hvem er jeg? Det er sgu ikke. Kan jeg lade ham sove? Ray Reynolds. Hallo, jeg er bange for, at han Kom, gør lad os sig af gå mig. tilbage. Ej. Nej, vi er på vej op for at se solopgangen. Jakob. Jakob. Hvad er dit eget CPR-nummer? Jeg har ikke hørt det så. Hvad siger du? Jakob. Hvad er dit CPR-nummer? Har du 13 med? Vi er helt ristet. Jeg ved ikke. Kan du ikke dit CPR-nummer? Jakob, kom lad os skride. Høj. Han kommer op med dem. Stop. Det er nok. Det er Kan du dit CPR-nummer nu? Kan du dit CPR-nummer nu? Kom nu, lad os nu Hvad er gå. dit CPR-nummer? Simon. 10, 9, 10, 8, 12. Hvad for noget? Simon. Jakob. Nej, fuck det. Det er sgu lige meget. Du ved, hvem du er, hvor du er. Lad mig være. Min ven, det er den anden vej. Skal han have vand, eller hvad? Du har det bare dejligt, min ven. Hvad så, min ven? Ja, det var det. Ja, så. Ja, han er herude. Så. Bliv i solen, Jakob. Jakob! Min ven, hvad laver du? Du skal sgu da blive herovre, mand. Min ven. Min ven, kom her. Der sker ikke noget, men du skal bare have noget søvn. Vi er bare fucking stive, okay? Okay, mand? Ja. Vi skal bare ryge noget joint, du. Ej, vi går tilbage til campen snart. Og så... Her også, det var. Ja, jeg ved det godt, men... Vi sidder bare lige og slapper af, stille og roligt, okay? Nu er solen. Okay, men... Lidt varme. Bare hold dig op på benene. Det er jo, du kan det, mand. Stop. Jeg har ikke sovet på stikken til. Har du ikke nogen, eller? Ja, Ja, tak.